Money, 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 money. Money, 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 ammo, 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 ammo. $3. Vil jeg faktisk helst ikke rende rundt med den her. Hvorfor fanden skiftede den til den? Lad os tage den her. Lad os prøve noget andet. Er du i far? Nej, tror jeg. Er du ovenpå? Ja. Okay. Så er det med et skjold til at hele igen, så. Han har rimelig stor hjælp, den der death trap der. Ah, shit. Hvor er jeg nede? Jeg er så ovenpå. Holy shit. Really? Jeg tror, jeg har sådan en her i forvejen. Hvis du mangler et eller andet at samle op, så er der en pistol herovre. Der er også en her. Og en her. Ja, den vil jeg faktisk gerne samle op. Jeg kan faktisk også godt lidt at finde noget health. Det kunne være meget cool. Fresh rat. Okay. Gå væk, jeg skulle skifte våben nu, hvis vi er heroppe. Okay, glemmer det. Thank you. Jeg tror lige, jeg skifter våben til the occasion her. Skal ikke falde ned. Herinde, der blev det sjovt. Nå, okay. Men i det mindste kan vi sælge ting her. Welcome to my humble shop. Af med den. Virker næsten bedre. Eller hvad? Nej. Køber dem
Class ranks, nope. Det kan være, jeg lige skulle tjekke, om jeg har noget. Jo, jeg har to. Shield capacity, shield recharge rate, ja tak. En til tak. Gun accuracy, fire rate, elemental effect damage. Grenade damage, fire rate ser vi. Og oh, hvad jeg lige skal være sikker på, jeg har nok ammo. Jo, det er fint. Kan du godt betale sig af sniperen i den her kamp? Det mener jeg ikke. Nå. Klar til at møde Flint. Come on out, Flint! Your claptrap unit has returned! Awesome. Så er det jo tid til at undergå tortur. Det var så her noget til. Let's turn up the cool. Captain Flint. Tal Motley Crue skrift. Bare en baby barn. Skiktes. Hvad sker der for det våben? Det her, det er en slags minigun, hvor er det sindssygt. Hvis han fjerner sig, så vil jeg godt tage dig ud. Eller tage dig op. Det kan være, vi kan få ham ind. Okay, det kan være, jeg kan få dig nu. Au! Okay, det lød sig ikke gøre. Så er det tæt. Okay. Ej! For helvede, mand. Ja, tak, så vil jeg bare gerne spawne ind. Lad mig tage så langt tid op. Hvad fanden? Fik du dræbt ham? Ja, jeg fik dræbt ham. Det er en masse forskellige ting omkring. Muligvis. Måske. Alright, now we just gotta get to my ship. My ship. Okay, kom derop igen. Det var noget nemmere, når man var to. Bestemt.
var lige ved at klare ham, uden jeg nåede at døde. Dø en enkelt gang. Det er meget tæt på. Ja. Jeg keder ikke lige noget at få dig med op, men han blev ved med at skubbe mig væk. Men han havde også en jeg vidste heller ikke det der med Taurus og sådan noget. Jeg kan ikke huske min... Jeg ved ikke engang, hvad min character special er lidt smart. Tror jeg. Wow. Vil du have den der attack rifle? Ja. Lige prøve at se, hvad der er, jeg har samlet op. Og så okay. Jeez. Alright. Og de vil bare hoppe. Jeg kan vide, hvorfor vi skal herop. Eller på det her skib her. Vi skal sikkert et andet sted hen. What? Ja, lad os bare gøre det. Dragon Slayer. Let us set sail! Når jeg lader den her, Chapter 4. Når jeg lader den her, eller skal lade den her shotgun, der, så kaster han den bare, så eksploderer den.